og velkommen til min kanal. Det er sommer, og det er altså tid til min hjemmelavede limonade. Den er så nem. Den består egentlig bare af sukker, vand og masser af citroner. Så skal den simpelthen bare serveres i et glas med masser af isterninger, lidt ekstra friske citronskiver og lidt mynte, eller hvad I har lyst til derhjemme. Jeg har også lavet en opskrift inde på min blog med limonaden, hvor man laver en lækker voksen drink, som også er rigtig lækker og sommeragtig. Så den linker jeg til i beskrivelsesboksen, hvis I vil prøve den af også. Men det er tid til hjemmelavet limonade, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Jeg har allerede målt sukker op i en gryde her. Så har jeg vand. Og alle mål og så videre og link til limonade, det er ned i beskrivelsesboksen, så I kan få hele opskriften dernede. Vand og sukker her, det skal over på komfuret, og skal op og koge, og skal det koge eller boble ind til sukker, det er opløst. Snart sukker det er opløst, så skal den her gryde på køl. Mens det bobler, så skal jeg i gang med mine citroner, og de skal simpelthen bare skæres op, men inden da, jeg har ikke sådan en fancy citronpresser eller noget som helst, så det bliver håndkraft. Og det kan altså godt være lidt ubehageligt på fingrene at stå med citronsaft så længe, så jeg kommer altså handsker på, men det er helt op til jer, hvad I gør derhjemme, og har I en saftpresser eller citronpresser, så brug ind i den og gør det nemmere for jer selv. Jeg gør det, når jeg presser. Det er og bruge en gaffel, og så stikker jeg den lige i nogle gange, for ligesom at åbne op for alle de her små perler, eller hvad man vil sige. Og herefter så kan jeg ligesom bruge den til at hjælpe med at tviste. Og jeg bruger en si, fordi jeg har ikke lyst til at få kerner og så videre ned i min citronsaft. Sørg for virkelig at få alt saften ud. Der skal ikke være noget tilbage i citronen. Jeg vil blive ved med det her. Og så ses vi igen, når sukkeret er opløst i vandet derovre, og når jeg har presset alle mine citroner. Så er min sukkersirup kølet ned, og så har jeg alt min citronsaft her. Det er faktisk bare at blande det hele i. Og lige få det rørt rundt. Og så er det her faktisk det færdige mix. I skal dog huske på, at det her det er lidt som saftevand, hvis man kan sige det. Så det vil altså sige, at det skal fortyndes op med vand. Jeg synes, at det skal være 50-50. Jeg kan godt lide det ret stærkt, så man virkelig kan smage det hele og virkelig smage citronen osv. Men I kan selvfølgelig sagtens tilføje mere vand. Smag derhjemme, eventuelt tage en lille smule op i et glas og så tilføje vand, indtil I synes, den er der. Så I ligesom ved, hvordan forholdene skal være. Og så kan I nemt blande en færdigladet limonade med vand osv. Og så bare have i køleskabet, og så kan I servere hjemmelavet frisk limonade. Men jeg skal altså bare lige have hældt den her. Så er det bare at hælde den her saft op. Så. Og jeg plejer bare at have den her i køleskabet, i stedet for at have det færdigt blandet. Og så kan jeg jo blande den, som jeg gerne vil have det, og min kæreste kan blande den, som han gerne vil have det. Han vil helst ikke have den lige så stærk, som jeg kan lide. Jeg har bare nogle isterninger klar her. Jeg vil finde nogen, der passer i. Sådan der. Så har jeg stadig lidt af min limonade her i gryden. Sådan der. Så er jeg bare lige kommet lidt vand over i den her. Så. Gør lige at sørge for at få det mixet og røre godt rundt, ellers så er bunden ret stærk. Så bare mix det, og samtidig få det køle på den her måde. Og få myntesmagen lidt ud i. Og så er der altså
frisk og lækker limonade. Ja. Det er bare sommer, det her. Og som sagt, jeg elsker den stærk, men kom ind i mere vand, hvis I gerne vil fortælle lidt, så holder den her selvfølgelig også noget længere. Opskrift er ned i beskrivelsesboksen og det hele, og så håber jeg, at I nød den her video, og så håber jeg at se jer alle sammen igen snart. Hej hej!